Hej, påsken står for døren, så du får en kort lille opdatering her inden helligdagene starter. Hvis du gerne vil lære, hvordan du får mere salg, og du kan sælge dine ting til en højere pris og blive ved med at have kunder, der vender tilbage igen og igen og igen. Hvis du gerne vil lære, hvordan du konverterer mere, hvordan du får flere besøgende på din hjemmeside. Hvis du gerne vil lære, hvordan du opbygger en nyhedsbrevsliste, som du rent faktisk kan tjene penge på. Hvis du gerne vil lære, hvordan du kan sælge din viden eller din service ved at bruge de her redskaber online. Så har jeg min kommende online marketing masterclass. Det starter den 28. maj, og det kører 8 uger med et online forløb. Der er 3 dages retreat på Stammershalle Badehotel, hvor du kan møde alle de andre kursister og få super forplejning og komme rigtig i dybden med at arbejde med de her ting her. Og hvis du går ind på carlbæk.dk/masterclass, så har jeg gemt et lille påskeæg til dig. Det ligger der indtil den 21. april kl. 12, så skynd dig ind og tjek det ud. Du skal scrolle lidt ned ad siden for at finde det, og det er mange penge værd. Så hvis du drømmer om at lære, hvordan du bruger de her redskaber online til at få rykket din virksomhed til det næste niveau, så er det nu, du har travlt. Ha' en rigtig god påske. Vi ses på den anden side af helligdagene. Hej!